Så driller mit SD-kort igen. Velkommen, jeg skal nok tænde noget lys. Det er lørdag aften, 5 minutter over 9. Og jeg ligger og ser Netflix. Jeg tænkte på lige at ville lave en lille video. Og lige flytte mit tørrestativ væk fra mit badeværelse. Så jeg kan komme til at komme i bad og blive barberet i morgen. Så det kunne jeg slutte min uge af med at gøre. Morgen søndag, men jeg skal lige gøre klar, så jeg kan komme med mit tørrestativ her. Yes, skål. Det her, nu så gør klar, jeg også mange ting. Ting, der tørste tyv kan støde ind i. Jeg skal også have tændt noget lys. Nej, det tørste tyv har stået det er lidt over 2 dage nu. Men mit tøj kan ikke sådan rigtig blive tørt. Yes, jeg har fået, at det er mig, der snakker her. Lad os prøve at... Det er stadig, for det er drøbet af, så det kommer ikke til at drøbe. Det har drukket, var fugtigt. Tænk på, at jeg vil trække det ind her. Yes. Jeg skulle nok have fjernet det der badeværelse småt. Jeg gjorde det sådan sidste gang sådan her. Jeg bare trak det sådan hen over gulvet her. Nej, det er så lørdag, så en gang i midten af næste uge er det tørt. Så er det så lørdag, og så torsdag, så vasker tager så nærmest en uge. Det tager en uge at tørre, så det er jo helt sygt. Lang tid. Så er jeg bare stille det her. Så skal det stå her 5 dage eller sådan noget, så er det tørt. Så har jeg tøj til t-shirt til næste måned. Så vil jeg slukke igen, men jeg mangler også sengetøj. Det er selvfølgelig, jeg ved ikke, om jeg har lagen her, men det er de der hvide laner. Jeg må stoppe med at købe hvide laner. Jeg skal have farvede laner. Fordi jeg sover også lang tid i mit sengetøj, så er det ikke så godt at have hvidt sengetøj. Det bliver hurtigt nusset. Nej, jeg skal have blå laner og mørke og røde laner, ikke faktisk hvide laner. Ikke når jeg ligger og sover i en måned eller sådan noget. Jeg har ikke flere laner tilbage. Jeg har nogle syntetiske dynebetræk, det har jeg købt ved en fejl. Det kunne jeg smide ud, jeg kommer ikke til at bruge dem. Det var det, jeg snakker om at få mindre ting. Nej, jeg købte noget syntetisk sengetøj lysk. Fordi det var 50 kroner sted. Jeg kommer ikke til at sove med det. Jeg vil bare købe mod. Mikrofiber, det ved jeg ikke, om jeg skulle gemme, hvis jeg virkelig... nej, jeg tror virkelig, det er ikke særlig rart at sove med. Det er sådan noget mikrofiber sengetøj. Jeg gider simpelthen ikke at sove. Det er dynebetræk, mikrofiber. Mikrofiber. Mikrofiber, mikrofiber. Mikrofiber, mikrofiber. Yes. Ved du hvad? Lad os køle mod. Det er, jeg får nogle flere penge til februar. Lad os køle mod her. Jeg lægger bære flere år. Det er noget, jeg har købt på Jysk. Jeg tænkte så ikke lige over, at det skal ikke være mikrofiber. Det skal ikke være sådan noget polyester-sengtøj. Men det kunne godt være, at jeg fik brug for dem, hvis jeg blev sådan rigtig syg. Men så må jeg bare lægge et beskidt sengtøj til måneder, hvis jeg var rigtig bliver syg. Rigtig vaskigt sengtøj. Yes, så er der helt pose, at vi kan kylde ud.
så... Men det er jo stadigvæk, det er jo virkelig, det er jo 100, 100 poser, bæreposer, ting, jeg skal smide. Men det synker der lidt ned på, jeg ved ikke, hvad jeg har her. Og der har vi et par sko-agtigt. Jeg tror, der holder de sko. Jeg tror, nogen jeg har gemt her. Det er gamle sko, der holder i. Det må vi lige kigge på en anden dag. Så har vi mine pæne Sibago-laksko, de knaver i min hæl. Jeg har noget skitøj vinter. Yes, noget mere sko. Yes, må kigge på det. Det er fordi, jeg er vant til at have sådan lidt smidt af, selvom for eksempel der er hul i de sko. Det er mega gamle gummisko, jeg smider med, ud. De kan jo bruges i nødstilfælde. Det er gummisko, jeg ved, kan være mega gamle, 10 år gamle eller sådan noget. Der er huller i, men man kan altså godt gå med dem i nødstilfælde. Det var derfor, jeg smed dem ud her. Ja, de er gået helt i stykker, der er huller i her. Men så længe der ikke regner, kan man godt gå med dem i nødstilfælde. Yes. Det er fordi, det har jeg gjort lige siden jeg var ung. Fordi jeg er vant til, at jeg har... Fordi det var længere, jeg var på pisten selv. 10 år, jeg var vant til simpelthen, at jeg ikke har sat mange penge. Så jeg smed simpelthen ikke de ting ud, før det var gået helt fra hinanden af. Det er derfor, jeg har gamle håndklæder. Jeg er helt tilbage fra, at jeg flyttede hjemmefra. Nogle af mine ældste håndklæder er helt tilbage fra, at jeg var hjemmefra 18 år gammel. 40 år gammel og sådan noget. Yes, det ligger. Det er derfor, jeg skal gå mit tøj igennem. Det ligger her noget af det. Jeg kan ikke lige finde det nu, men noget af det er mega gammelt kunne være. Jeg måske ikke lige det her. Jeg har også nogle mega gamle håndklæder. Heller ikke lige det her. Det er derfor, jeg skal gå, alting skal gås igennem. Det er klart, de der gamle gummisko, jeg lige viste nu, det er selvfølgelig ikke nogen gemme, men lad os lige bare gemme den nu. Jeg skal gå alt mit tøj skal jeg gå igennem, jo. Men jeg har de der kniv og gaffel til 100 mennesker, det beholder jeg. For nu, for jeg fortryder altså, at jeg smed, jeg havde sådan noget melaminbestik og kos til 100 mennesker. Og skåle og salatskåle, jeg har købt for flere tusind kroner. Det fortryder jeg, at jeg solgte på det der Københavns auktion. Det er noget, jeg kan bruge. Alt det her due her, skal nok også bare smides ud. Det gider jeg ikke at stå og rode med nu. Jeg tror bare, det er en gulddue, og det er noget andet due. Jeg tror bare, det skal ud. Men altså du kan man som sagt kan man også bruge, men det gider jeg ikke at kigge på nu. Hernede har jeg også sko, og nogle er helt nye, og nogle kan godt passe. Dem her er der sikkert hul. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg puttede de her gummisko her. De er nok også gået i stykker her. Ligesom de to poser. Jeg kan ikke huske det. Det må jeg lige kigge på. Jeg ved ikke, hvorfor de står her. Der er ikke hul i bunden. Det kan være at se. Det må jeg lige kigge på. Hvorfor de står der. Det er der er nok grund til det. Yes. Men det er kun fordi, at mine penge går til de andre lån. Når jeg har svurt 1000 kroner igen, jamen så går jeg bare ned i en friluftsbutik og køber sådan på lækre. Vandregummisko til 1000 kroner eller 700-900 kroner. Det er sådan noget, man kan have i rigtig mange år. 5 år eller... Man kan få sådan nogle smarte vandregummi, som Salomon og hvad det nu hedder forskellige mærke. Sådan nogle vandregummi, Gore-Tex, åndbare materialer, vandtæt og alt muligt. Det koster så 700-800 op til over 1000. North Face og hvad det hedder sådan nogle mærker der. Det er ikke sådan nogle sarte Nike-gummisko at snakke. Det er sådan nogle kraftige vandregummis, der er lavet til at gå og vandre i regnvejr og sådan nogle ting. Det er sådan nogle, jeg skal have. Jeg kan ikke have sådan nogle sarte Nike.
løbesko, dem vil jeg ødelægge i løbet af, jeg går ind i aftebyen med det i regnvejr, så har jeg så ødelagt sådan et par, hvis jeg fuld og går i byen i regnvejr, dem ude og vandpytter, så har jeg så ødelagt sådan på Nike sko til over 1000. Jeg skal have noget, der er lidt kraftigere. Sådan er det med alle mit tøj, også mine bukser og ting. Det skal være sådan noget, der kan holde til noget lidt praktisk. Yes, nu vil jeg gå i seng igen. Jeg vil se den der serie på Netflix, der hedder Ratchet. Den her, yes. Ratchet, det vil jeg så videre. Kan I have en god lørdag aften også. Kom godt igennem weekenden.